Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Kat. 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 Kanin. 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 Hest. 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 Vred. Vred. Vred.
Vred. Hun. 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 Dør. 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 Klasseværelse. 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 Stol. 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 Etage. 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 Cat. Cat. Kanin. Kanin. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. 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 Krit. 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 Blomst. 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 Lem. Lem.
Lehm. Lehm. Hånd. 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 Ansigt. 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 Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Ører. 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 Øj. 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 Næse. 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 Mund. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Fisk. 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 Bøf. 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 Ører. Ører. Øj. Øj. Næse.
Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Undskyld. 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 Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Marmelade. Marmelade. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld.
Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæd. Sæd. Sæd.
sæde opkald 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 sted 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 blæve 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 et hår et hår et hår ben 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 købe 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 sige sige holde øje holde øje efterår efterår sæde sæde opkald opkald sted sted blæve blæve et hår et hår ben ben købe købe bage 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 terninger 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 vil have vil have vil have vil have koe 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 løb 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 spille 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 skære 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 skrig skrig
skrig, skrig, hoppe, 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 syn, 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 bæ, bæ, terninger, terninger, vil have, vil have, koge, koge, løb, løb, spille, spille, skære, skære, skrig, skrig, hoppe, hoppe, syn, syn, takke, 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 have på, have på, have på, have på, vente, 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 fangst, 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 overskyet, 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 dans, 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 væsk, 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 hold op, hold op, hold op, hold op, via, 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 tegne, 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 takke, takke, have på, have på, vente,
Vente. Fangst. Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op. Hold op. Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lila. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lila. Lila. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene.
ud, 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 på, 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 på. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Fuld. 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 Godt. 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 Ud. Ud. På. På. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Lille. Lille. Lille.
Lille. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. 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 Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. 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 Ren. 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 Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. Ren. Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. Hårdt.
Tod. Tod. Bevæge sig. I. Trist. Sød. Let. Kort. Høj. Bliv. Hårdt. Ung. Bevæge sig. Lang. Langsom. Gul. Færdig. Hed. Gammel. Grøn. Sort. Grå. Blå. Lang. Langsom. Gul.
Gul. Færdig. Færdig. Hed. Hed. Gammel. Gammel. Grøn. Grøn. Sort. Sort. Grå. Grå. Blå. Blå. Farve. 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 Dyr. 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 Bryst. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Våd. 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 Lav. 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 Skulder. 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 Farve. Farve. Dyr. Dyr. Bryst. Bryst. Elefant. Elefant. Slange. Slange. Våd. Våd. Lav. Lav. Skulder. Skulder.
Tan. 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 Knæ. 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 Albue. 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 To. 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 Tommelfinger. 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 Tilbage. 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 Mail. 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 Tandlæge. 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 Læge. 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 Arme. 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 Tand. Tand. Knæ. Knæ. Albue. Albue. To. To. Tommelfinger. Tommelfinger. Tilbage. Tilbage. Mave. Mave. Tandlæge. Tandlæge. Læge. Læge. Arme. Arme. Politimand. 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 Brandmand. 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 Bund. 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 Familie. Familie. Familie.
familie, farfar, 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 bedstemor, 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 forældre, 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 mor, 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 får, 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 unge, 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 politimand, politimand, brandmand, brandmand, familie, familie, farfar, farfar, bedstemor, bedstemor, forældre, forældre, mor, mor, får, får, unge, unge, tante, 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 søn, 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 datter, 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 nevø, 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 notesbog, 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 penalhus, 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 taske, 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 saks, saks,
Saks. Saks. Blyant. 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 Viskeleder. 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 Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskeleder. Viskeleder. Lineal. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad.
Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Dyrt. Dyrt.
Sokker. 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 Fodbold. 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 Cykel. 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 Sport. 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 Punkt. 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 Spørg. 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 Læs. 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 Prøve. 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 Lagermad. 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 Forstå. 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 Sokker. Sokker. Fodbold. Fodbold. Cykel. Cykel. Sport. Sport. Punkt. Punkt. Spørg. Spørg. Læs. Læs. Prøve. Prøve. Lagermad. Lagermad. Forstå. Forstå. Skrive. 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 Tænke. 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 Tale. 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 Fylde. Fylde. Fylde.
Fylde. Ros. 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 Ankomme. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. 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 Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Betale. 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 Undersøgelse. Undersøgelse.
Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. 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 Hukke. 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 Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hukke. Hukke. Få. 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 Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. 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 Mailing. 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 Tage. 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 Håber. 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 Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Få. Få. Finde. Finde. Kontakt.
kontakt, dyrke, dyrke, mailing, mailing, tage, tage, håber, håber, smil, smil, tur, tur, skubbe, skubbe, følge efter, følge efter, følge efter, følge efter, bekymre, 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 søn, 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 had, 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 undskyldning, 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 trøm, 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 sælge, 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 låne, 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 råbe, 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 kærlighed, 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 følge efter, følge efter, bekymre, bekymre, søn, søn, had, had, undskyldning, undskyldning, trøm, trøm, sælge, sælge, låne, låne, råbe, råbe, kærlighed, kærlighed,
God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Dræbe. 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 Børste. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. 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 Blæsende. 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 Post. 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 Grim. Grim. Grim.
Grim. Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Sætte. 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 Sende. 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 Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Post. Post. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. Sende. Ørn. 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 Sur. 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 Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. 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 Thirsty. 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 Begge. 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 Baglæns. Baglæns.
baglæns, baglæns, svag, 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 svag. Rundom, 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 rundom. Ørn, ørn, sur, sur. Tyk, tyk, et kors, et kors, sy, sy, tørstig, tørstig. Begge, begge, baglæns, baglæns, svag, svag, rundom, rundom. Stærk, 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 bag, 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 bag. Ret, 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 tynd, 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 tynd. Sulten, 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 billig, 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 billig. Røg, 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 lige, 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 lige. Hul, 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 låse, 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 låse. Stærk, stærk, bag, bag, ret,
ret, tynd, tynd, sulten, sulten, billig, billig. Røg, røg, lige, lige, et hul, et hul, låse, låse. Store, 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 sammen, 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 sammen. Roman, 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 før, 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 før. Fraværende, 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 vund, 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 vund. Sire, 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 formue, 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 formue. Trin, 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 pa, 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 pa. Store, store, sammen, sammen, roman, roman, før, før. Fraværende, fraværende, vund, vund, sejr, sejr, formue, formue. Trin, trin, pa, pa,
Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Hemmelighed. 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 Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. Bro. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. Vild. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. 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 Jage. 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 Ligge. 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 Stolthed. Stolthed. Stolthed.
stolthed. Bombe. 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 Måltid. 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 Glæde. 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 Chef. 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 Besked. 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 Blod. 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 Klar. Klar. Ja. Ja. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Chef. Chef. Besked. Besked. Blod. Blod. Mønt. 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 Kæmpestor. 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 Fængsel. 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 Scene. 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 Stemme. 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 Kyst. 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 Muskel. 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 Tidsplan. Tidsplan.
Tidsplan. Tidsplan. Frisk. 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 Helt. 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 Mønt. Mønt. Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. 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 Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal.
Dal. Billede. Billede. Efrygt. Efrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bede. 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 Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede.